Louis, slå lige en brud. Hvad, Louis? Louis, slå du lige en brud. Hvad? Vil du lade være, Louis? Det er da mega irriterende. Nej, stop. Nej, stop. Hvor skal du hen, Louis? Hvad er det, du har? Det er pasta. Det var vi ikke så gode til. Jeg synes, du sagde, at han havde spist den.